Malik Kleist, velkommen til Nordatlantiske Filmdage. Der sidder jo en fuld sal herude og venter spændt på din film. Og det er ikke første gang, du har lavet en gyser. Men hvorfor har du gjort det igen? Ja, det er jo på grund af den første film selvfølgelig. Man kan jo ikke lave en tor uden en etter. Det var dengang, hvornår var det? I 2010, vi lavede den første. Mens vi filmede, så begyndte jeg allerede at få nogle idéer til en tor. Det har så bare været lang tid kommende til, at vi ligesom kunne lave filmen. Men den første, som hed Skygger i fjeldet her i Danmark, og som blev vist ved flere visninger, den var jo utrolig populær. Det var den også i Grønland. Hvis jeg ikke husker forkert, så blev den set af flere end både Titanic og andre film. Har den her også haft samme succes? Næsten. Ikke lige så stor, men jeg tror, det har noget at gøre med pandemien og sådan noget. På grund af kulturlivet er blevet sådan lidt anderledes deroppe. Men der er rigtig mange, der har set den, og der har været rigtig meget efterspørgsel. Og som vi kan mærke, så er der jo også allerede et par visninger, der er udsolgt. Så det er nærmest det samme. Det er bare en anden tid lige nu. Så er der en anden ting. Den første film var jo mere sådan en regulær gyser, en splatter. Det her er mere en spændingsfilm. Der er også masser af underspillet humor i den. Er der et skifte der hos dig, som du har tænkt over? Eller? Nej, egentlig ikke. Den første var ellers også tænkt som sådan en thriller. Det var bare folk, der syntes, det var en gyser. Det synes jeg ellers ikke. Så jeg egentlig bare prøvet at køre lidt mere på det, men nok også historiefortællingen, den er blevet lidt mere udviklet. Det er nok derfor, at den er sådan mere spændende, end den er uhyggelig. Sidste gang, der havde du i centrum en masse unge mennesker, studenter, der skulle ud til en øde ø. Denne gang har du taget to turister, to danske turister sågar. Er der nogen særlige årsag til det nu, hvor vi er i Danmark, hvis jeg må spørge? Det er måske folk, der ligesom selv skal tænke sig til det. Det er ligesom det der med, hvordan man ligesom fortsætter historien, hvordan den bedst kunne fortsætte. Så tænk på, at det skulle være lidt anderledes den her gang. Men jeg kan også sige, at man kan godt se den her film, uden at have set den første. Men det vil jo selvfølgelig være fedt, og man behøver måske ikke at se etteren først, før man ser den her. Så jeg vil bare lige nævne det. Men hvis man nu får lyst til at se etteren, er der så noget sted, hvor man kan komme til det? Man kan finde den på Vimeo. Så kan man lege den der. Så er der en anden ting. Når jeg ser på film fra de arktiske egne og Grønland, så er der sådan en udbredt interesse for sådan nogle genrefilm. Altså på den ene side bliver lavet film med socialt engagement og seriøse dokumentarfilm og kunstfilm og alt muligt andet. Men I er også en gruppe af instruktører, der virkelig har blikket mod Hollywood. Er det ligesom der, du har fundet den største sådan inspiration til at lave film? Ja, det kan jeg nok bare sige sådan bare lige ud. Men det er også, jeg tror, det har noget at gøre med vores baggrund deroppe. Vores mytologi op i den grønlandske kultur, det handler meget om eventyr. Lidt ligesom i Norge, der har de der trolde og sådan noget. I Grønland, der har vi de der fjeldgængere. Jeg skal lige huske, hvad de bliver kaldt på dansk. Fjeldgængere, og så er der shamaner og en masse ånder. Som hele vores kultur er baseret på. Og jeg tror, det er derfor, at vi ligesom tænker mere sådan noget. Det minder mere om de der Hollywood, Lord of the Rings eller sådan noget. Så vi kan være mere relatere os til det. Det er nok derfor, at vi ligesom laver sådan nogle eventyrfilm deroppe. Men den er også på en måde lidt sådan i sit billedsprog, den der lidt dystre tone, man ser fra Skandinavien i politifilm og spændingsfilm og sådan noget nordic noir. Er det også noget, der inspirerer dig, eller? Både ja og
Måske, nej. Men det, jeg tror også, det handler stadig om det der med den grønlandske kultur. Mm. De gamle historier har været sådan rigtig brutale. Det er nok også derfor, at vi ligesom kan genkende de der dystre historier også mere. At de taler sådan lidt mere til os en gang imellem det der med, at man for eksempel har set Seven eller sådan noget. Det, selvom de er ret dystre, så kan vi godt forstå dem lidt bedre. Mm. Og det er nok også det, der ligesom taler mere til os deroppe. Men filmen er jo heldigvis også krydret med en masse humor. Ellers ville sådan en tøsdreng som mig jo ikke tør se den. Og humoren og det at grine og kunne få en lille pause i gyset, det er også vigtigt for dig, eller? Ja, det er nok bare en typisk grønlandsk ting. Jeg har nok været ligesom den der klassens klovn engang, så jeg tror, jeg godt kan have en tendens til at være lidt sjov en gang imellem, så det kan man også se i min film. Tak for det. Og skal vi give publikum lov til at se filmen? Skal vi give den lov til at komme ud på et dødsensfarligt eventyr? Ja. Yeah.